Hej og velkommen til den her video. Jeg skal spille Fortnite. Så jeg sætter mig ned. Lucky, altså. Jeg skal altid sidde på min plads, hva'? Nu skal I se, hvor dårlig jeg er faktisk. Fordi jeg fatter ikke. Jeg er så god som noget mønster, kan man sige. Og han er ikke god, men så nu skal vi prøve. Nu bliver dans. Oh, stop. Yeah. Oh, ja. Det kan jeg godt. Så vinder jeg. Ej, jeg skal bare er dårlig. Så det kan vi ikke. Det er bare stop. Boom, ja. Og en sejr. Ja. Nu er jeg så dårlig til Fortnite, at jeg ikke ved, hvad forskellen på en træ og noget metal er, så det bliver meget nemt. Kan jeg sige. Så er der 100 år her. Fodlægen. Tak for det, mand. Så er fandme i gang, mand. Så vil jeg danse. Så vi tager lidt buschaufføren, så skal vi se, hvor vi lander. Ja. Så går vi også lige under, tror jeg. Væk. Jo, det gør cirka. Sådan der. No. Så kommer vi ned her. Det var lidt sejt lige at altså, det ved alle. Hvad er det for nogle linjer her? Prøv at lade sådan noget træk her. Så kommer sådan der. Nej. Og nu kan jeg ikke noget mere. Okay, lugt. Men ja. Hvad er det? Det der. Shotgun. Det er nogle gode våben det her. Er det ikke? Jeg kan have ikke en shotgun, men ja. Så er sådan en fisk her. Så nogle her 2 fisk, som vi kan leve. Det. Der er nogle tyder. Det tør vi. Så vi skal ses. Jamen, jo, der er nogle kister hernede, som jeg vil tage. Der plejer, hver gang jeg lander her, ikke, så er der altid nogen, der vil dræbe mig med sådan en SMG, og så er jeg bare virkelig dårlig. Men der er ikke nogen dag, så vi kan nødt til at tage det her hus her, tror jeg. Vi vil virkelig chance. Vi ind ad døren. Hvad fanden er i kisten? Nå, den derude. Jeg skulle ikke se det. Der er 2 af de samme. Så var det lige at den der. Der er så mange af der. Nu får vi lige derovre. Oh shit. Så skal vi lige over og se, hvor dårlig jeg er, faktisk. Du er dårlig. Du er dårlig. Hvor er du dårlig? Hvad er det? Shit. Vi skal væk. Jeg er død. Hvor er han? Hvor er han? Hvad er det, når du sidder dernede? Så og gemmer dig. Ja? Kom frem. Skal jeg vise dig min skills? Jeg fik et kill. Hvad er god? Han var god med mig. Men jeg dræbte ham, så jeg er meget god. Han er sådan en fisk, som vi lige kan spise. Så er en minis, som vi kan gøre med, hvad det nu er. Det er... der er en shotgun. Det vil vi gerne have. Kan du den? Nå, ikke. Hvad får man egentlig til at bytte? Den er god. Vi bytter den.
Jeg føler ikke det nu. Det er sådan en granat. Der kan vi også lige køre en tur. En flot bil her. Nu skal vi ned til Walden. Fordi vi change. Så. Shit, der er nogen herovre. Det fatter jeg ikke, hvad der er fedt. Okay, ikke. Vi skyder. Jeg ved på, at vi rammer nogen. Ramte jeg? Prøv det igen. Jeg ved ikke, om det var mig, der er idiot, men jeg føler, jeg rammer. Jeg hører ikke noget. Der er kister herinde. Ikke? Der er ikke nogen kister herinde. Hvad fanden? Det her. Champignon eller noget. Hvad er kisten? Satan. Shit. Det vidste jeg så ikke. Men jeg var lige... Og der er kist mere. Der er mange kister. Jeg er bare kun. Det tager vi. Sådan noget healing noget. Kun et skud til den. Hvad er det her? Der er et eller andet her. Noget sejt. Derinde. Vi er færdige. Fordi jeg vil ikke tjene til det her spil. Jeg behøver kun en håndpistol. Jeg behøver sgu ikke kun en håndpistol. Hvor brugte du den her? Drinker vi lige den her. Jeg ved ikke om det er en god dag, men det gør vi også lige. Så skal vi tage de, tror jeg. Hvad er det bedst? Er det ikke den her? Jeg så ikke på den her. Nej, vi tager den her. Det var den der håndpistol, hun brugte. Der var kamp herovre, så jeg. Jeg ved ikke om der er en. Nu er jeg syg. Ej, jeg tror faktisk ikke, den her skulle være. De har ikke dræbt den der boss. Sådan en her. Den var den her. Er der noget der? Har I dræbt den der boss? Skulle være en boss. Okay, der er den der. Og så er det sådan lortekamera. Er der nogen boss? Men det burde der være. Jeg kører nogen. Der. Så I dem. Det derovre. Ham skal vi lige have. Kom her. Er du bange for mig? Er det fordi jeg er så dårlig? Hvor er han henne? Han gik derind. Løb den her vej. Han er nu. Hvad er han? Nej. Så var der ikke nogen. Det var vi lige have, synes jeg. Jamen så er det jo tilbage. Det er en champ, ja. Der ligger den her guld. Shit. Jeg blev snipet der. Det er god den der, tror jeg. Hvad vej er det? Sniper. Okay, det er der. Jeg er der. Så i det der.
Shit. Vi var ved at løbe der. Nu skal vi lige have hende her. Det bliver vi nødt til. Jeg har 3 liv. Shit, mand. Så må vi lige ryste den her kop her. Sådan der. Kan lige sådan der. Vi kan flyve. Han synes ingenting. Han har ikke noget healing jo. Nå, den her, den får jeg ikke brug for. Det er nogle syge ting jo. Kan jeg slet ikke forstå, hvad jeg har fundet. Shit. Jeg kunne jo... Jeg var næsten død. What? Der har bare været... Ja, jeg er død. Jeg kan det her, det kan jeg ikke. Står han deroppe? Ej, hvad er det? Ej. Ja. Yes! Han døde! Det var godt det der. Det er godt for mig i hvert fald. Så han lærte det. Han troede, han var så god. Men så døde han. Nå, vi skal lige huske at re-up. Men hvad plads kom vi på? Nej, hvad plads kom jeg på? Ej, så jeg kan jeg ikke tilbage. Det er ja. Jeg er jo 31. Det er nok okay. Der er. Den er nogle gange. Der er nok nogen, der har bygget meget. Nu var der så meget blik. Og så er det bare taget bygget. Hej, Lucky. Nej, du skal ikke tage med noget. Og i det her cremevinder, hvis jeg gør, så skal jeg have 100.000 kroner. Nej, hold nu. Nej, det er ikke pænt at gøre, Lucky. Det kan jeg ikke lide, okay? Så stop. Nej, stop. Det kan jeg ikke lide. Så bliver jeg ked af det, Lucky. Nej. Stop. Ja, rolig. Du er farlig. Ja, du er hurtigt farlig. Men Lucky. Shit. Nu kommer vi ikke sådan der. Jeg vil lade der, hvor vi lader før, fordi der er sådan noget, der selv. Så vi skal på, men det er næste ikke. Shit. Nå, han vil ikke tage min plads. Det var også godt forstå, fordi det har et lortet sted. Han vil tage noget sted for. Nej, man må ikke pive. Og man må heller ikke gå. For det... Nej, Lucky. Rolig. Okay, hvad har vi? Mere af det der bandage-ting. Så har vi en fish, som vi fik sidste gang. Det kan jeg huske. Fordi at det kan jeg. Det var der, hvor vi virkelig okay. Det synes jeg i hvert fald. Trampolin. Er det nogen der? Trampolin. Nå, jeg ved ikke, hvad det der trampolin skal bruges. Jeg får hver game, og jeg gider bare ikke have den, fordi det ser røvsygt ud. Der er den der.
De der fisk, ikke? Det der er nogen derovre. Det kan jeg lige se. Hvis man kigger op her, hvor jeg drejer i vest og sådan noget, og syd og sådan noget, så kan man se, at der er nogen, der skyder, og det er bare sådan, jeg er virkelig klog, fordi at jeg er klog. Faktisk virkelig dum, men jeg siger, at jeg er klog, så er jeg klog. Satan. Ja. Hvad er det sgu ikke? Vi kan fiske. Fisk. Man kan faktisk fange... Jeg fangede engang en shotgun der. Så. Se. Bare kan man få våben. Det er bare fedt. Så kan I lære, hvordan man gør. Hvis I sidder og spiller Fortnite, og bedre end mig, for det er I sikkert. Sådan nogle, der bare spammer ud. Ja. Som jeg overhovedet ikke kan finde ud af, fordi jeg tænker ikke en forskel på en ske og en kaffe. Men den er der. Okay. Nu skal vi se. Vi skal lige shot. Ved du hvad, vi spammer på den her. Nej. Den. Du står der. What? Jeg står bare stille. Men døde. Der. Du står også bare stille. Hvor er I dårlige? Jeg mener, folk er blevet virkelig dårlige i Fortnite. Hvor er den? Hvad fanden? Hvor er han? Jam? Nej, Lucky, til lige stille. Rolig. Vi er næsten døde. Det kan godt blive så her. Men ja, hvad gør det så? Hiler de også liv? De hiler også liv. Hvor smart. Det var ikke så smart, fordi det er det. Så drikker vi den her. Kommer ikke nogen. Nej. Shit. Hvad er det der? Følger på nogen. Jeg skal bygge de her. Nogle af de her våben her. Jeg ved ikke helt, om det er en god idé. Men det er en god idé at have. Der kommer noget. Det der vel. Det er heroppe. Er det? Men vi kan godt høre den der bil. Et eller andet sted er det. Nå, det er noget lidt nu. Jo, der er en bouncy herovre. Det går vi også over til. Det er herovre der. Sidste gang jeg tog den her bouncy, så døde jeg. Fordi det er ikke noget. Jeg tror ikke, der er nogen. Vedkommende bevæger sig. Og sikkert derovre. De er sikkert derovre. Så det her er et sted. Det kan jeg se. Fordi den fugle ringer op på mappet. Der hvor han er. Det er map. Det er crab. Det er crab. Han er her. Det ved jeg. Ja, det er ham. Der. Hader, når de sidder inde i det. Satan. Han er low.
bruge våben. Koster var mega dårligt til at spille. Nej, den skal vi ikke. Vi har haft. Men var det den, han har brugt, eller hvad? Det er da bedre. Er det der? Er det den gode våben, eller hvad? Der. Ja.